nej. Lad hellere mig tage spandik og bukserne på. Ja, det er godt. Det er godt. Æreskæld, ja, det er vel for pokker alt galt. Og så de 3.000 ristaller, som de skylder mig. Og det skulle være himmelhenrygt, at jeg overhovedet låner af dem. Ja, jeg gemmer nu henrygtelsen, til de betaler mig tilbage igen. Får de måske ikke deres solide renter? Jo, som baronen, som oftest glemmer at betale. Altså, ja. Vil de eller vil de ikke? Hvis jeg får lov til at vælge, så vælger jeg skulde godnat. Jamen, jeg skal have de penge. Der er lumpy, du stille mand. Tænk om her Lumpy fik at vide, at hans første koncertmester er overkaldt. Oh. Og de siger sådan noget til mig, fordi jeg for at godhed og venlighed forstrækker en slaverven, forstrækker en ven, en slaverven. Altså, kære ven, 200 rigsdaler. Før eller siden gør jeg jo alligevel rigtig parti, og så det er Birkholm. Så, Hør, lille mor. Ja? Nu synes jeg, vi skulle hen og have os en forfriskning. Åh, nej, det er så kedeligt. Kom på aften, her på rummet. Din han der hamper. Fra bestandskabsfesten i vinter. Åh, jeg vidste på aften, fru Barton. Det er min datter, Amelie. Ah, den unge vin. Åh oh, nej, det er stort, det hører du, Tobias, den unge vin. Som for en sjældent gang skyld står fuldt mål med den modne brune. Lad dem, kaperon. Men jeg ser, at de er alene. Ja, du er just i begrebet med at gå hen og få en forfriskning, så hvis baronen er lyst... Ja, hvis baronen ville gøre os den fornøjelsen. Så er det svært, det her grosserer, men jeg har beklageligvis en aftale. Nå, ja, men det var... Åh, nø, det var skært. Men ja, om jeg en anden gang tiltrænger en forfriskning, så... Ja, en anden gang. Forvel, herre baron. Forvel, herre baron. Forvel, herre baron. Hør, sig mig en ting. Hvad skulle vi i grunden med den skørte jæger? Hørte du, modne druer. Jeg tror, han mente gærede. Hvad? Ja, kom så.